Det, jeg lægger mest mærke til ved den, det er sådan set, at mustaschen er meget stor. Ja, den er grim. Og burde klippes. Ja. Med en havesaks. Du, har du nogensinde haft overskæg? Nej, ja, det har jeg. Er det det? Ja, det har jeg faktisk. Ja, det alle har mænd har på et eller andet tidspunkt i deres liv haft overskæg. Ja. Jeg havde, da var 18, det så frygteligt ud. Jeg havde det, der var en slags luksushippie i slutningen af 60'erne. Ja, jeg havde sgu. Luksushippie? Hvad er det? Det ville være sådan, at jeg kan godt lide at tage sådan en flotte fløjls veste på og sådan noget. Og også den der meget flotte mustache der. Ja, det kunne jeg. Når du ser billeder af det i dag, tænker du så, oh shit. Ja, det gør jeg. Det klæder, altså det er meget få mennesker, at overskæg klæder. Ja, det klæder nu mig.